Jeg vil gerne printe. Ja, det kan du godt få lov til. Du skal bare gøre det, der står på den her hjemmeside. Så kommer det ud trådløst. Må jeg godt gå på toilet? Ja, der er ledet. Det må du gerne. Well, I guess if you said so, I then I have to pack my things and go. Har du husket, at det skulle være PDF? Jeps. Prøv at vise mig det. Nu var jeg afleveret. Må jeg så godt gå? Du må godt gå, men du må ikke tage nogen af dine ting med ud. Dem får du først, når prøven er slut. Okay. It isn't fair.